Gramse Spektrum. Velkommen til Gramse Spektrum, der i dag bliver sendt live fra Ole Ernst højre øjenbryn. Gramse Spektrum. Det er aldrig for spændende. Så var det i tirsdags, at TV2 Lorry, der er den københavnske regionalafdeling af TV2, informerede om, at jorden i Glostrup er stærkt forurenet. Faktisk er jorden så forurenet, at hvis børn i kommunen jævnligt spiser jord, kan det gå hen og give varige men. Derfor har Glostrup Kommune netop udsendt en offentlig meddelelse, der fraråder tilberedning og indtagelse af både jordbøffer og grusfrikadeller, der ellers er kendt som egnens specialitet. Det er ikke nogen hemmelighed, at Danmarks Radio snart åbner op for deres nye tv-kanal, DR2. Her på Gramse Spektrum har vi fornemmelsen af, at DR2's mål er at udkonkurrere TV2. Og det kan kun gøres ved friskfyragtige nyheds- og quizprogrammer, præget af en ekstrem lallegladhed. Her på redaktionen har vi før været gode til at kigge ud i fremtiden, så skal vi ikke få en prøve på, hvordan den nye tv-kanal kommer til at se ud. Velkommen til DR2-nyhederne. Den nye fredsaftale for Bosnien-Herzegovina er endnu en gang i vanskeligheder. Og nu vi snakker om vanskeligheder, så kan der vel ikke gå længe, før vandet går på vores allesammens prinsesse Alexandra, når hun føder os en ny lille prinsebasse. I et forsøg på at overgå TV2's vejret fra Sprogø, sender vi de næste 2 timer vejret fra Venus Bar i det indre København. Vores nye vejrprofet Randi præsenterer jer for de frækkeste nye 5-døgns prognoser og stormvarsler, kun iført G-streng og et sæt bare patter. Take it away, Randi! Hej, og velkommen til vejret fra Venus Bar, hvor jeg i dag har inviteret den oceanske sejler Thomas Helmi til at præsentere vejret for de næste par dage. Hen ad middag trænger et lavtryk ind over landet. Særligt de nordøstlige dele af Bornholm. Ja, tak til dig, Thomas. Og mens jeg smider resterne af mit minimale discoklons, så stiller vi om til vores nye quizprogram. Jobber på Popperly, er du rigtig rund, fætter Kødbjerg? Velkommen til Jobber på Popperly, er du rigtig rund, fætter Kødbjerg? Vi går lige på og hårdt, men husk nu, det er mig, der giver svarene, og jer, der stiller spørgsmålene. Palle Skolepedel fra Viborg, vælg en kategori. Middelhavslandene for 500. Middelhavslandene for 500. Prostitutionssprog for babyoliemassage samt udløsning mellem den prostitueredes bryster. Ja, Palle? Hvad er oliespansk? Det er korrekt. Så tager jeg det mandlige kønsorgan til 200 kroner. Det mandlige kønsorgan til 200 kroner. Kendt udtryk for mandens penis? Palle? Hvad er bollesprøjten? Desværre. Ja, Lasse? Hvad er dunkedyret? Nej, det er heller ikke rigtigt. Skal vi se, om der er en ekstra? Ja, tårmod. Hvad er den 11. finger? Nej, for det rigtige svar er nemlig, hvad er filigra pøker? Ej, helt ærligt, mand. Gider der ikke bare føde en lemmingens trudtråd? Så har vi netop fået et telegram fra tv-kanalen DR2, hvor I der står: Vi har siddet og hørt jeres indslag om vores tv-station, og vi må desværre meddele jer, at I har ramt fuldstændig ved siden af. Det er nemlig ikke meningen, at DR2 skal være en overgivet underholdningskanal. DR2's mål er derimod at levere såkaldte smalle programmer, der virkelig går i dybden med specialemner, noget i stil med DK4. Vi har vedlagt et bånd med lydsiden fra et af vores programmer, der snart går i luften. Programmet hedder Håndarbejde og humørsvingninger, og det synes jeg lige, vi skulle tage og lytte til. DR2 præsenterer programmet Humørsvingninger og Håndarbejde. Hej. Og velkommen til Humørsvingninger og Håndarbejde. Programmet, der henvender sig til kunsthåndværkere med svære humørsvingninger. Vi har i dag valgt at sætte fokus på aggressive keramikere. Og jeg har den meget temperamentsfulde stentøjsekspert Niels Larsen i studiet, og velkommen til dig. Luk så røv, dit
Grænsespektrum præsenterer. Det sagde hun også i går. I dag skal gutterne vaske bil. Hey, ej, kan du ikke lige sprøjte lidt på forlygterne også? Det var alt for Gramsespektrum for i dag. Men husk nu, at her på redaktionen er vi meget glade for penge. Så hvis I har nogle penge i overskud, så må I faktisk godt sende dem til os.